Ud fra hvad I på forhånd havde aftalt at bruge den her kamp til, hvad fungerede så bedst for jer i dag? Jeg synes, vi kommer igennem det, vi aftalte. Vi prøver alle forsvarsformationer, og jeg synes egentlig, at vores 5-1 til sidst også begynder at køre fornuftigt. Det er jo lidt svært lige at evaluere lige kort efter kampen, hvad er det, der er godt og skidt, men jeg synes altså, det gode i det, at vi møder et svensk forsvar, en svensk defensiv, som er rigtig, rigtig stærk, og det er det niveau, vi skal forvente os. Jeg tror ikke på, at de kommer meget højere op i niveau, end det de gør i dag, for det er meget, meget høj klasse, det de klarer i dag. Og så er det op til os at være lidt mere fornuftige og lære den her kamp, så vi kan udnytte deres sværheder, og det skal vi analysere, så vi kan håndtere dem bedre, når det virkelig gælder. Både mod Brasilien og i kampen i dag mod Sverige virker det som om, at der går ret lang tid, før I for alvor kommer i gang. Hvorfor går der så lang tid? Altså, vi er rigtig mange nye. Der er flere, der ikke rigtig har den der rigtig rutinespil med hinanden, og derfor så vil jeg sige, at det træning er en ting, kamp er på det her niveau, og så i dag mod Sverige, ikke, det er noget andet, og derfor så altså det er sgu ikke lige være. Det er måske også der, vi er. Altså, vi er jo ikke verdens bedste hold lige nu, og det skal man også huske på. Og derfor så er det en træningskamp til en stor, stor turnering, hvor vi håber, vi kan gøre det rigtig godt. Første halvleg i dag var jo meget lidt pæn. Fik I skæld ud af Vilbæk i pausen? Nej, vi sidder og snakker rigtig konstruktivt fornuftigt sammen, og sidder og evaluerer, hvad er det, der er godt, hvad er skidt, hvor er det, vi skal angribe henad, og så. Så det er sjældent, at han kommer med de vilde udbrud, og vi sidder og taler sammen og ser, hvordan vi kan komme videre. Hvad er det vigtigste, I kan tage med jer fra den kamp her mod Sverige? Jeg synes, der er meget, ikke? Altså, der er deres forsvar. Det får vi i hvert fald at se, hvad er det, vi kommer til at møde, ikke? De har hele banden med. Jeg tror egentlig, at det kommer til at ligne meget deres startopstilling. De spiller i stærkeste opstilling. Så hvad kan vi tage med? Vi skal hjem og kigge på lidt video, og så må vi kigge på det. Altså, der er nogle år, vi kører meget i anden leg med mig som højre hånd på højre bakke med dem. Og det får vi lavet til tider. Okay, vi får lavet 17 mål i anden her leg. Det er egentlig rigtig, rigtig godt mod et forsvar som dem. Og så må vi kigge på, hvad vi kan gøre bedre for første leg.